Når vi skal snakke om symmetriakser, så skal vi lige have styr på, hvad symmetri og asymmetri det er. Symmetri betyder egentlig bare, at det er ensartet. Det er det samme. Som I kan se på figuren her, hvor der er symmetri, der er det samme på begge sider af linjen. Man kan tegne sådan en linje hernede igennem. Det kalder man en symmetriakse, fordi at den skiller figuren i to dele, som er ens. Det vil sige, at jeg kan jo spejle den her del over i den anden. Kigger man på den anden figur, den der er asymmetrisk, så kan man se, at den linje, man har tegnet ned igennem figuren, den skaber ikke en symmetri i figuren. Det vil sige, at den højre side, den her, er ikke den samme som den venstre side. Det vil sige, jeg kan ikke bare spejle højre del over i venstre side, og så er det ens. Så det her, den linje her, er ikke en symmetriaks, fordi den skaber ikke symmetri i figuren. Så lad os prøve at kigge på et eksempel i GeoGebra. Jeg har tegnet følgende figur, og vi vil rigtig gerne indtegne figurens symmetriakser. Lad os bare for sjov skyld prøve at indtegne en linje her. Og lad os afgøre, om det er en symmetriakse, eller om det ikke er en symmetriakse. Hvis det var en symmetriakse, så skulle de nu to dele af figuren skulle jo være det samme, det vil sige, at de skulle være ensartede. Den skulle ligesom dele figuren i to dele, der er ens. Hvis vi kigger på den lille figur her til højre, kan jeg tydeligt se, at det er ikke den samme figur på den anden side. Det vil sige, at jeg kan ikke bare spejle den i linjen, og så får samme figur herover. Så det er ikke en symmetriakse. Den her, lad os afgøre, om det er en symmetriakse, eller om det ikke er en symmetriakse. Jamen, så kan jeg se, at den her figur her kan spejles i den stiplede linje, og så vil den lægge sig herover oveni. Så det er en symmetriakse, fordi den deler figuren i to ensartede stykker. Røde stiplede linje, så vil vi kunne se, den deler altså også figuren i to ensartede stykker. Og det kunne være, at man kunne lave nogle flere. Man kunne måske også lave der, og man kunne lave der. Så bliver figuren også delt i to lige store stykker. Her. Og den skrue, vi tegnede her, der deler den også figuren i to lige store stykker. Lad os prøve at kigge på en anden figur. Lad os tage sådan en ligebenet trekant her. Den er ligebenet, fordi at benene her er lige lange. Den er 4, og den er 4. Lad os prøve at se, om vi kan tegne en symmetriakse. Så vi tager midtnormal. Jeg kan se her, jeg kan ikke tage den herfra. Den deler ikke trekanten i to lige store stykker. I se, her der er en lille trekant, og her der er en firkant, så den går ikke. Hvad med den anden? Det går heller ikke. Her er der en trekant, og her er der en firkant. Hvad med her? Der kunne vi se. De to trekanter, de er ensartede, fordi jeg kan spejle den her trekant over i den trekant. Det vil altså sige, den linje, vi lige har tegnet, den stiplede linje, det er altså den her figurs symmetriakse, fordi at den deler figuren i to ensartede figurer. Så nogle figurer kan have rigtig mange symmetriakser, nogle figurer har overhovedet ikke nogen symmetriakser, og nogle har måske kun en enkelt.